Ja, glædelig pinse alle sammen. Vi vil rejse os og høre dagens prædiketekst. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. For Gud sendte ikke sin søn til verden for at dømme verden, men for at verden skal frelses ved ham. Den, der tror på ham, dømmes ikke. Den, der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og dette er dommen, at lyset er kommet til verden, og menneskene elskede mørket frem for lyset, fordi deres gerninger var onde. For enhver, som øver ondt, hader lyset, og kommer ikke til lyset, for at hans gerninger ikke skal afsløres. Men den, der gør sandheden, kommer til lyset, for at det skal blive åbenbart, at hans gerninger er gjort i Gud. Amen. Ja, der er mange vigtige bibelske sandheder i den tekst, som vi har foran os. Også flere, end vi lige kan stands op for her. Så jeg har valgt bare at fokusere på det første vers, Johannes 3:16, og særligt på det, at Gud elsker verden. Nu er det jo pinse, og vi mindes, at Gud har udgivet sin ånd, fordi han vil, at den frelse, som Jesus han har fuldbragt, den skal ikke bare vi, men hele verden have del i. Så derfor vil jeg fokusere på det ene, at Gud elsker verden. Men jeg kunne godt lige tænke mig at starte et andet sted, nemlig med et vers, som jeg igen og igen er blevet mindet om de senere par år. Fra den bøn, som Jesus han beder til sin far aften, inden han skal korsfæstes. Vi finder den i Johannes evangeliet kapitel 17. Der siger han i vers 24 sådan her: Fader, jeg vil, at hvor jeg er, skal også de, som du har givet mig, være hos mig, for at de skal se min herlighed. Jeg synes, det er et helt fantastisk vers, det her. Jesus siger, at han vil, at hvor han er, der skal du og jeg også være. Det er en del af kærlighedens væsen, at kærligheden ønsker at være sammen med den, man elsker. Og tænk engang, sådan har Jesus det med dig, sådan har Jesus det med mig. Han vil, at du og jeg skal være der, hvor han er. Både her i livet, men også evigt. Og jeg synes, det som gør det ekstra stærkt, det her vers, det er en bøn, som Jesus beder aften, inden han skal korsfæstes. Det er det her, han har for øje. Det er det her, som fylder hans sind. Det er med det her, han går ind i den forfærdelige lidelse, som han går igennem. Det er derfor, han er villig til at bære min og din og verdens synd. Han vil, at du og jeg skal være der, hvor han er. Og hvad kan man sige? Nu taler det her vers specifikt om, at det er Jesu ønske for hans disciple og for os, som tror. Han taler om, at det er dem, som du har givet mig. Men Bibelen understreger blandt andet Johannes 3:16, at sådan har Gud det jo dybest set med hele verden. Han vil, at hele verden skal være der, hvor han er. For således elskede Gud verden. Og vi har hørt det vers mange gange. Og nogle gange så kan vi nogle gange blive lidt døve for de ting, som vi har hørt mange gange. Men jeg synes, det rummer en helt ufattelig rigdom. Når Johannes han taler om, at Gud elsker verden. Når han taler om verden, så handler det ikke bare om verden i almindelighed. Nej, han bruger det specifikt om den verden, som har vendt Gud ryggen. Den gudsfjendske verden. Den verden, som er ligeglad med Gud og som trodser ham. Det er den verden, Gud elsker. Stalin, Hitler, Mao, diverse IS-krigere. Gud elsker dem. Gud vil, de skal frelses. Der er ingen, der er undtaget. Gud elsker alle, og Jesu frelse er fuldbragt for alle mennesker.
Og han vil, at alle skal frelses. Og det er utroligt, vi finder ikke et eneste menneske på den her jord, om hvem vi kan sige, at de står uden for Jesu frelsesværk. Uanset hvor ondt og dæmonbesat et menneske end måtte være, så er det stadigvæk et menneske, som Gud har skabt, som Gud elsker, som Jesus er død for, som Gud vil, skal frelses. Vi kan læse det i 1. Johannes brev, at Jesus han er et sonoffer for hele verdens synder. Vi kan læse i 2. Peters brev, at Gud vil, at ingen skal gå fortabt, men at alle skal nå til omvendelse. Sådan har Gud det med verden, men sådan har Gud det også med dig og mig. Og jeg har også lige lyst til på en særlig måde at sige det til dig, som måtte sidde her og måske ikke føle dig dømt i din samvittighed, fordi du ser, at der er et afgrundsdybt fordæv i dit eget hjerte, som kan chokere dig, og som indimellem måske også kan tage frimodigheden fra dig. Du kan blive anfægtet over, om der kan være frelse for en som dig, når der findes det i dit hjerte, som du selv ser. Og der har bare lyst til at sige med frimodighed til dig, du kommer aldrig nogensinde til at se dybden af det fordæv af synd, der er i dit hjerte. Vi ser kun toppen af det enorme isbjerg, som er. Men det fantastiske er, at hvor synden er stor, der er nåden så meget desto større. Og Bibelen forkynder for os, at det er den ugudelige Gud erklærer retfærdig ved troen. Et vers, som jeg også holder meget af, Jeremias 31. Gud forkynder, med evig kærlighed har jeg elsket dig. Derfor bevarer jeg min troskab imod dig. Gud har fra al evighed af kendt alt om dig, og kendt det afgrundsdybe fordæv, som også er i dit og mit hjerte. Og alligevel så har han elsket os. Og netop fordi han har set det afgrundsdybe fordæv, så er det jo netop, at han har udvalgt os til at stå hellige og uden fejl for sit ansigt i Jesus. Hvor sort vi end er i os selv, så er vi rene og hvide i ham. Uanset hvem du er, uanset hvad du har gjort, uanset hvad du kommer til at gøre, Gud vil, på grund af det offer, som Jesus han har bragt for dig, bevare sin troskab imod dig, hvis du vender dig til ham med din synd. Han vil vise dig noget på ny hver morgen. Noget over noget. Fordi han vil, at du skal være der, hvor han er. På korset råber Jesus, det er fuldbragt. Og det er et af de mest fantastiske ord, vi har i vores Bibel. På græsk er det bare et enkelt ord, og ikke tre ord, som vi har på dansk. Til telestai. Og det, som er lidt særligt ved det her ord, det er, at der her bliver brugt en verbal form, som angiver en engangshandling i fortiden med vedvarende betydning for fremtiden. Og jeg tror, Johannes tænker det med, når han netop skriver det sådan her til telestai. Jesus har en gang for alle bragt et eneste eviggyldigt offer for alt synd. Et offer, som har vedvarende betydning for al fremtid. For alle mennesker, for altid. Alt, hvad der skal gøres, er gjort. Ikke bare for dig og for mig, men for hele verden. Alt er fuldbragt. Syndernes forladelse og det evige liv ligger klar til hvert eneste menneske. Men alligevel, så hører vi også i Bibelen, at mennesker går evigt fortabt, hvis ikke de tager imod, hører og tager imod det her evangelium om Jesus. Det bliver også understreget i vores tekst. Det er kun enhver, som tror på Jesus, der ikke fortabes. Sagt med andre ord, den der ikke tror på Jesus og evangeliet om ham, går evigt fortabt. Vi læser det også nede i vers 18. Der står, den der tror på ham, altså på Jesus, dømmes ikke. Den der ikke tror, er allerede dømt, fordi han ikke har troet på Guds enbårne søns navn. Og videre i Romerbrevet, kapitel 2, så udfolder Paulus det her videre. Han taler om, han deler hele verden op i to, jøder og hedninger.
jøder, der har fået både Guds åbenbaring i naturen og samvittigheden, men også har fået Guds ord, Guds åbenbaring, der vidner om Jesus. Og så hedningerne, som kun har åbenbaring i naturen og i samvittigheden. Og så siger han i Romerbrevet kapitel 2, vers 12, at hedningerne, han siger sådan her, de, som har syndet uden loven, altså hedningerne, som ikke har fået Guds åbenbaring i Bibelen, de vil også gå fortabt uden loven. Sagt med andre ord, mennesker, som ikke har hørt evangeliet om Jesus, vil selv om frelsen er fuldbragt for dem, gå evigt fortabt, hvis ikke de hører og tager imod det her fantastiske budskab. De vil ikke blive stillet til regnskab for, at de har afvist evangeliet, for det har de aldrig hørt. Men de vil blive stillet til regnskab for, at de har trodset den åbenbaring, som de har fået af Gud i naturen og i samvittigheden. Gud er retfærdig i sin dom. Men Bibelen understreger også, som en del af det, at de faktisk vil gå fortabt, hvis ikke de hører om Jesus. Og derfor understreger Paulus videre i Romerbrevet kapitel 10. Han taler om, at enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses. Og så fortsætter han. Men hvordan skal de påkalde ham, som de ikke er kommet til tro på? Hvordan skal de tro på ham, som de ikke har hørt om? Hvordan skal de høre, uden at nogen prædiker? Hvordan skal nogen prædike, uden at være udsendt? Som der står skrevet, hvor herligt lyder fodtrinene af dem, der bringer godt budskab. Der er mange tragiske forhold i den verden, vi lever i, men jeg synes faktisk, et af de mest tragiske forhold, det er netop, at vi lever i en verden, som er forsonet med Gud. Frelsen er fuldbragt for alle mennesker. Syndernes forladelse af det evige liv ligger klar til hvert eneste menneske. Og alligevel, selv efter at vi har haft det her fantastiske budskab i flere årtusinder, så er der stadigvæk mennesker, som ikke ved det her. De ved ikke, at de har noget i Gud, som vil deres frelse. Og jeg synes for mig, så siger det lidt om, hvor dybt egoismen stikker i vores menneskehjerter, selv for os, som er Guds børn. At vi så ofte tænker på os selv, og ofte kan være hårde og kolde og ligegyldige over for den nød, som er i verden. Selv når det handler om andre menneskers evige nød. Den engelske Kina-missionær Hudson Taylor, som jeg tror flere af jer kender, han fortæller i sin selvbiografi en historie om, hvordan han en dag var ude og skulle bringe evangeliet til en ny by, og så sejler han med en båd fra den ene by til den anden by, og så på båden der kommer han i snak med en person, som ikke er troende, men som er søgende. Og de har en rigtig god snak, og han får lov til at forkynde evangeliet for ham. Og så kort inden de kommer til kajen, så går Hudson Taylor lige ned i sin kahyt, fordi han lige skal samle sine traktater og bøger, som han skal til at dele ud i den her by, som de kommer til. Og lige pludselig, mens han er dernede, så hører han et plask udenfor. Og han skynder sig at leve op, og han finder ud af, at det er den her ven, som han lige har stået og snakket med, som er faldet over bord. Folk står deroppe og prøver at lede efter ham og kigge, hvor han er, men de kan ikke rigtig få øje på ham. Og så får Hudson Taylor så øje på en båd, der ligger, nogle folk, der er ved at fiske, og de har sådan et slæbenet, så han tænker, hvis jeg kan få fat i dem, så kan de lige tage slæbenettet hen i det område, hvor han var faldet ud, og så kan de få ham op den vej igennem. Og han råber efter dem, men de afviser ham og siger, at de har travlt med at fiske. Og han prøver at mane dem til besindelse og sige, at der er menneskeliv på spil her. Men de er stadigvæk sådan lidt passive. Og først da Hudson Taylor tilbyder dem at give alt, hvad han har af penge på lommen, jamen så hjælper de modvilligt. Og de hjælper, og de fanger ham op, men da er det for sent. Manden var død. Og for Hudson Taylor og også for mig selv, så er det blevet lidt et billede på, hvordan det nogle gange kan være med os mennesker. Vi ejer alt, hvad der skal til, for at mennesker kan blive frelst. Ikke i os selv, men i budskabet om Jesus. Og alligevel, så kan vi så ofte være som de her fiskere, som egentlig bare lige har vores egen lille verden og dagsorden for øje, og glemmer den evige nød, som er. Og fordi det ligger
i vores natur, at vi er så helt enormt selvcentrerede. Og kan være så, ja, nogle gange ligegyldige over for andres selv evige nød. Så har Lene og mig de forskellige steder, vi har boet, prøvet at minde os selv om den her virkelighed. Da vi boede i Aarhus, så havde vi et stort landkort med hele verden på. Og så ved siden af, så hang der et trækors, et stort kors, for at det netop skulle minde os om den virkelighed. Vi lever i en verden, som Gud elsker, som Jesus er død for, som Gud vil skal frelses. Og når jeg ser det her kort og det her kors, så vækker det en bøn i mit hjerte. Og Gud, vil du sende arbejder ud til din høst? Og vil du også bruge mig, om du vil det? I Israel, da vi flyttede dertil og boede i Jerusalem, så havde vi ikke vores store kort med, men så fik Lene lavet en lille ramme, hvor hun havde printet et verdenskort ud på. Og så havde hun hen over kortet der med verden skrevet, for således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Og nu her i weekenden er vi lige flyttet igen, og noget af det første, der kom op, det var vores store landkort. Og jeg har været ude i skoven og finde tømmer til det her trækors, som skal op igen, for jeg vil mindes om den her virkelighed. Vi lever i en verden, som Jesus er død for, som Jesus vil skal frelses. Og det bringer mig til den anden ting, som jeg gerne lige vil understrege, og det er, Jesus har fuldbragt frelsen for alle mennesker, men han har faktisk også købt os fri fra et liv, hvor alting skal handle om os selv, og købt os fri til et liv, hvor vi skal leve for ham, stille os til rådighed for ham, som dem vi hver især er. Og der er et vers i 2. Korintherbrev kapitel 5, som på en meget klar og stærk måde sætter ord på det. 2. Korintherbrev kapitel 5, vers 15. Ja. Og han, Jesus, døde for alle, for at de, der lever, ikke længere skal leve for sig selv, men for ham, som døde og opstod for dem. Jesus har købt os fri for den syndebyrde, vi bærer på. Han har købt os fri for fortabelsens virkelighed. Men han har også købt os fri for, at det her liv, det skal handle om os selv. Og at vi bare har os selv for øje. Han har skabt et nyt liv i hjertet på dig, der tror. Han har givet dig sin ånd. Og ånden kalder dig til at stille dig til rådighed for ham. Der, hvor du er. Til ikke at leve for dig selv, men at leve for ham. Og så synes jeg, der er et vigtigt spørgsmål, det er, hvordan bliver jeg ledt ind? Det her, det er virkeligheden for mig. Det har Jesus faktisk skabt betingelserne for ved at give mig sin ånd, ved at give mig et nyt liv i hjertet. Hvordan bliver jeg så ledt ind i det her liv, hvor jeg ikke hele tiden er så optaget af mig selv? Og jeg tror, der kunne siges mange ting om det, men jeg vil bare lige stands op for tre forhold. Og det første er, at jeg tror, vi har brug for et fornyet syn af Guds hellighed og et fornyet syn af den nåde, som Gud har vist os i Jesus. Der er en tekst, som på en særlig måde er blevet stærk for mig i det her. Det er det syn, Esajas får i forbindelse med hans kaldelse. Vi læser om det i Esajas' bog, kapitel 6. Esajas, han lever i en tid, som på mange måder kan minde lidt om den tid, som vi lever i dag. Vi hører, at da Esajas han bliver kaldet, så er det en konge, der hedder Uzzia, der er konge. Og vi hører egentlig om Uzzia, at han starter rigtig godt ud som konge, som en gudfrygtig konge, der leder folket den rette vej. Der står, så længe Zekaja levede, som havde lært ham Guds frygt, så søgte han Gud. Men så sker der det, da ham her følgesvenden Zekaja, han dør. Så begynder Uzzia lige pludselig at søge sig selv og sit eget. Han bliver hovmodig over al den magt, han har. Og så en dag, så hører vi om, hvordan han vil ind i templet. Der, hvor det kun var præsterne, der havde lov til at gå ind. Så vil han ind og bringe offer. Han vil have religiøs magt i folket, selvom det var forbeholdt præsterne. Og vi hører, at folk advarer ham, men han er trodsig, han vil det alligevel, og det ender med, at Gud sætter spedalsket over ham. Og
Som leder trodser han Guds hellighed og mærker selv konsekvenserne af det. Og det, der sker, det er, som det ofte sker, når lederne går foran med et dårligt eksempel, så følger folket efter. Og sådan sker det også på Isaias' tid. Vi hører om, at folket de krænker Herrens hellighed. Og på et tidspunkt siger, skaff os af med Israels hellige. Vi vil ikke høre om Gud som den hellige. Ham vil vi gerne af med. Og derfor synes jeg, der sker det tankevækkende, nemlig at Gud kalder Isaias. Og hvad er det så, Gud gør med Isaias? Han giver ham et syn af Herrens herlighed. Og i Johannes evangeliet kapitel 12 kan vi se, at den herlighed, eller den persons herlighed, som Isaias ser, det faktisk er Jesu herlighed selv. Jesus, før han bliver inkarneret, får Isaias et syn af hans herlighed. Han ser den her højt ophøjet trone, og han ser de her serafer, de syndfrie engle, som står rundt om tronen, og med deres vinger skjuler både ansigtet og deres fødder, og råber, hellig, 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 er herskers herre, Gud den almægtige. Og da Isaias ser det her syn, jamen, så er det, han råber, ved mig, det er ude med mig. Og når vi lige læser kapitlerne ind, så kan vi se, at Isaias har været i gang med at forkynde ved over nabofolkene. Men lige pludselig, da han kommer ind og ser Herrens herlighed, så ser han, at han har et lige så stort problem selv. Ved mig, det er ude med mig, når jeg står over for den hellige. Og så hører vi det her fantastiske budskab om, at en af seraferne kommer hen og tager et glødende kul fra alteret. Alteret, som netop er soningsstedet, berører hans læber og forkynder for ham, at nu har dette rørt dine læber, din skyld er fjernet, og din synd er sonet. Og så hører vi i umiddelbar forlængelse af det, der hørte jeg Herren sige, hvem skal jeg sende? Hvem vil gå bud for os? Og så kommer det fra Isaias med det samme. Jeg svarede, her er jeg, send mig. Og jeg synes, der er en tankevækkende sammenhæng her. Isaias, han bliver lidt ind i et møde med Gud, så han ser ham i hans herlighed. Han ser virkeligheden om sig selv, men han ser også, hvor uendelig stor noget Gud har vist ham. At han som den synder, han er, får tilgivet sin synd og står fuldstændig ren og retfærdig for Gud. Og da Gud så spørger, hvem skal jeg sende, så kommer det med det samme fra Isaias. Gud, send mig. Kan du bruge mig, så send mig. Og for mig er det blevet et vidnesbyrd om, at jeg tror, det er en af de måder, Gud kan lede os ind i det her på. I den her villighed til at stille vores liv til rådighed for ham. Og ud over Isaias, så er der en anden beretning så fra den videre historie, som forkynder noget af det samme for os. Og jeg kunne godt lige tænke mig at læse det. Det er fra Hudson Taylors liv, den her Kina-missionær, hvor vi præcis møder noget af det samme. Forundring over, hvor stor noget Gud har vist ham. Det skaber en villighed i hans hjerte til at sige, Jesus, mit liv, det er dit. Jeg vil leve det for dig. Jeg vil stille mig til rådighed for dig. Vi kommer ind lige efter, at Hudson Taylor han er blevet omvendt. Det er en fantastisk historie om en bedende mor. En mor... Han vokser op i et troende hjem med gode troende og bedende forældre. Men Hudson Taylor kæmper selv med at finde frelsesvished. Og han tænker på et tidspunkt i sin ungdomsår der, om det bare ikke kan lykkes for ham. Men han har nogle forældre og særligt en mor, som beder for ham. Og så på et tidspunkt så er hans mor bortrejst, og så bliver hun mindet om en eftermiddag, at hun skal bøje sin knæ og bede for Hudson Taylor, indtil da hun får vished om, at han er frelst. Og det gør hun. Hun bøjer sin knæ og ligger og beder for ham. Og det, der sker samtidig hjemme, det er, at Hudson Taylor er lidt rastløs en dag, og så hiver han en af farens traktater frem, og der står ganske simpelt uden på den her traktat. Det er fuldbragt. Og lige pludselig så falder sløret for hans øjne. Gud åbenbarer, at alt er fuldbragt også for ham. Og han finder fred i det budskab, og kommer til tro. Og da han så kommer, eller da moren så kommer hjem dagen efter, så er han sådan fuld af forventning for at fortælle hans mor om, at han er kommet til tro. Men moren kommer ham lidt i forkøbet og siger, Hudson, det ved jeg godt. Fordi hun havde fået den vished, da hun bad der, at sønnen der var kommet til tro.
Og vi kommer altså ind lige efter det her. Jeg læser lige et kort afsnit. Et andet resultat af den forandring, der var sket af, at han var kommet til tro, det er hans søn og svigerdatter, der skriver det her. Et andet resultat af den forandring, der var sket, var en længsel, som et hver Guds barn må kende. Længslen efter at give alt til gengæld for alt, hvad der er blevet givet mig. Han længtes efter et arbejde for Herren, en tjeneste, hvor i han kunne bevise sin taknemmelighed. Ja, selv en lidelse, som kunne føre ham dybere ind i samfund med den Herre, som han elskede. En fri eftermiddag skaffede han sig lejlighed til bøn, og med hjertet fyldt af dette ønske gik han op på sit værelse for at møde, for at være ene med Gud. Og der havde han et særligt møde med Herren. Jeg husker det så godt, skrev han længe efter. Hvorledes jeg i mit hjertes glæde udøste min sjæl for Gud, og atter og atter bevidnede ham min taknemmelige kærlighed. Ham, som har gjort alt for mig, som havde frelst mig, da jeg havde opgivet alt håb, ja, endog alt ønske om frelse. Jeg bad ham indtrængende om at give mig en gerning for ham som et afløb for min kærlighed og taknemmelighed. En selvfornægtende tjeneste, lige meget hvad, om end noget nok så hverdagsagtigt og besværligt. Noget, som kunne glæde ham, og som jeg måtte gøre for ham, der havde gjort så meget for mig. Tydeligt husker jeg, som jeg uden forbehold lagde mig selv, mit liv, mine venner, mit alt på alteret, og hvorledes en dyb højtidsstemning sænkede sig over min sjæl med den forvisning, at offeret var modtaget. Guds nærvær blev mig usigeligt virkelig og velsignet, og jeg husker hvorledes jeg kastede mig ned på gulvet og lå der for Guds ansigt med usigelig ærefrygt og usigelig glæde. Hvilken tjeneste, der var bestemt for mig, vidste jeg ikke, men jeg var grebet af en dyb bevidsthed, som aldrig siden er blevet udslettet, at jeg ikke var min egen. Jeg synes, det her lille afsnit sætter nogle fantastiske ord på det at blive lidt ind i og se, hvor uendelig stor noget Gud har vist os. Så vi stiller vores liv til rådighed og siger, Jesus, her er jeg, send mig. Mit liv er ikke mit eget, jeg vil ikke leve det for mig selv, jeg vil leve det for dig. Hvis nu vi havde haft andre sangbøger end den danske salmebog, så var der en anden sang, som jeg gerne ville, vi skulle have sunget her bagefter. Og det er sangen, Jeg er ej mere min egen. Jeg er ej mere min egen, jeg hører Jesus til. Han har mig købt med blodet, og hans jeg være vil. Han gik for mig i døden og tog min synd på sig. O, skulle jeg ej elske ham, som har elsket mig. Og så synger vi det sidste vers. Lad mig ej heller leve, mig selv kun til behag, men leve til din ære og tjene dig hver dag. Og skønt du ej behøver en tjeneste af mig, så giv af noget, Herre, jeg dog må tjene dig. Jeg synes, det er en dejlig bøn at bede. Gud behøver ikke en tjeneste af os, men Gud, giv af noget, at jeg må få lov til at tjene dig som et takoffer for den uendelige kærlighed, du har vist mig. Det er det ene forhold, som jeg tror kan være med til at skabe denne nød for den verden, vi lever i. Den anden ting, som jeg godt lige kunne tænke mig at stande op for, det er netop det, jeg oplever selv, at når jeg bliver mindet om og forsynet for, at hele verden er forsonet med Gud, så gør det noget i mit hjerte. Jeg har boet i Israel i 2,5 år, og vi har stået i en tjeneste, hvor vi har ønsket at række evangeliet videre til de folk, som vi har hjulpet gennem det diakonale arbejde, vi har stået i. Og på hvert hold, som vi har haft der, så har jeg startet med at holde en lille andagt. Og jeg har holdt den samme andagt på alle 21 grupper, vi har haft. Fordi der er et vers, som jeg gerne vil skulle blive indprintet i folks hjerter i den tjeneste, de skulle ud og stå i. Og det er et vers fra 2. Korintherbrev, fra den samme tekst, som jeg lige læste et vers fra lige før. 2. Korintherbrev kapitel 5. Fra vers
14. Det er et afsnit, hvor Paulus han er inde på, han forsvarer sit apostolat, og som et led i det, så forklarer han også lige, hvorfor han egentlig rejser rundt og bruger sit liv på at forkynde evangeliet for andre. Og jeg synes, det er så befriende, hvad det er, han siger. Han siger i vers 14, for Kristi kærlighed tvinger os, fordi vi har sluttet, at når en er død for alle, så er de alle døde. Jeg synes, det er så befriende, fordi jeg oplever netop, at det ofte kan stå småt til med kærligheden i mit eget hjerte til de mennesker, jeg møder på min vej. At den nød, som er i Guds hjerte, ofte kan ligge så fjernt fra mit hjerte. Men der har jeg brug for at blive mindet om, at det, som er drivkraften i, at jeg skal gå ud, det er egentlig ikke nøden i mit eget hjerte. Nej, det er den kærlighed, som Gud elsker med. Kristi kærlighed tvinger mig. Fordi han har sluttet, at når Jesus er død for alle, så er de i en forstand alle døde. Frelsen er fuldbragt for alle. Og den kærlighed, som Gud har elsket verden med, den tvinger ham til at gå ud og forkynde det her budskab. Fordi mennesker har brug for at høre det. Det er jo egentlig på mange måder så sove simpelt. Vi har et fantastisk budskab at gå med. Kraften er i det evangelium, vi går med. Og vi bliver bare bedt om at gå ud og sprede det her budskab. Så skal Gud nok ved sin ånd virke med det her budskab ind i hjerterne. Og det er det, som Paulus gør. Guds kærlighed tvinger ham til at gå med det her budskab. Vi har brug for at blive mindet om den virkelighed, så vi ser, at uanset hvem vi møder på vores vej, så møder vi et menneske, som Gud har skabt, som Gud elsker, som Jesus er død for, et menneske, for hvem frelsen er fuldbragt for, et menneske, som har brug for at høre det her budskab, så det kan tage imod det og komme til tro og få evigt liv. Gud er forsonet. Og den tredje ting, som jeg tror kan være med til at lede os ind i det her liv, hvor vi ikke lever for os selv. Det er ved at bede for verden. Jeg kan huske for en del år siden efterhånden, at Hans Erik Nissen holdt en prædiken op på LMH ud fra Matteus evangeliet kapitel 9, slutningen af kapitel 9 og starten af vers 10. Hvor han netop hæver det frem, at vi hører om, at Jesus han på et tidspunkt ser folkeskarene, læser vi i kapitel 9, vers 36. Der stod, da Jesus så folkeskarene, så ynkedes han over dem, for de var vanrygtede og forkommende som får uden hyrde. Da sagde han til sine disciple, høsten er stor, men arbejderne få. Bed derfor høstens herre om at sende arbejder ud til sin høst. Og det samme må vi gøre, når vi ser den store nød, der er i verden. At høsten er stor, og arbejderne få. Vi må be Gud om, at han må sende arbejder ud til sin høst. Og også be om villighed i vores hjerter til at gå, hvis han kalder os. Eller gå derhen, hvor han kalder os. Men det, som Hans Erik så understregede i den her prædiken, som jeg kan huske, det var, at det tankevækkende er, at det, som vi læser umiddelbart efter det her, Jesus han har lige mindet disciplen om, be for verden. Og hvad er det næste, vi hører om? Det er, at Gud så kalder de her disciple, som han faktisk har opmuntret til at bede for verden, til selv at gå ud med det her budskab om frelse. Og det minder os om den virkelighed, at når vi beder, så sker der ikke bare noget med de mennesker, som vi beder for. Nej, der sker lige så meget noget med os selv. Vi bliver mærket af Guds hjertelag for verden. Noget af den nød, som er i Guds hjerte for verden, bliver vi mærket med, også når vi beder for verden. Og det er som en opmuntring til, lad os tage de her tre ting med, for at blive mindet om den virkelighed, at vi lever i en verden, som er forsonet med Gud, og som har brug for at høre det her budskab om Jesus. Og derfor kunne jeg bare godt tænke mig at slutte af med en sidste opmuntring. En opmuntring til, når frelsen er fuldbragt, og når Jesus har købt os fri til at leve for os selv, fra at leve for os selv, at vi så må stille vores liv til rådighed for Gud, der hvor vi er.
næst efter lyden af den himmelske lovsang til Gud og lammet. Og lyden af den glæde, der er i himlen, når en synder omvender sig. Så tror jeg ikke, jeg kender til nogen større, eller nogen lyd i Bibelen, som er bedre end den lyd, som er der, hvor som er lyden af dem, som bringer budskabet om Jesus. Vi læste i Romerbrevet, hvor herligt lyder fodtrinene af dem, der bringer godt budskab. Det er en fantastisk lyd for Gud at høre, når der er villige hjerter, villige fødder, der er villige til at gå med det her budskab. Til dem i vores familier, der ikke kender Jesus, vores venner på vores arbejdsplads. Og hvis Gud kalder dig også til at gå ud i verden, intet kunne være mere fantastisk, end at få lov til at blive budbringer for sådan et budskab, som har sådan en kraft til at frelse mennesker. Jeg fik selv lov til at få en lille forsmag, eller en lille smag på, hvor fantastisk det er, her i januar, da Lena og mig var en smut i Kambodja, og der besøgte LM's missionsarbejde i Siem Reap. Der var vi med til gudstjeneste en søndag i Siem Reap Church, og det var, jamen jeg tror, det er længe siden mit hjerte har været så glad, som det var der. Det er en menighed, som er startet op af en mand, de kalder Pastor Gung. Der skal man have fornavn på, Pastor, eller Pastor Gung, titler på. Han fik det lagt på hjerte, at han skulle starte en menighed i sit eget hjem. Sammen med hans kone. Og det gjorde de. Det er 7 år siden, og i dag så samles der omkring 100 mennesker til gudstjeneste i det, som de nu har udbygget fra at være både deres hjem til os, og at der er kommet en kirkesal på, fordi der ikke er plads til dem. De fleste af de her folk, det er mennesker, som ikke er opvokset i noget kristent hjem. Mennesker, som er blevet vundet gennem kollegiemission og mission ude i et område, de kalder Fjendeskoven. Og jeg synes, det var helt fantastisk at stå der og være med til gudstjeneste. Se på sådan en flok, og bare tænke på, jamen, tænker jeg 5, 7, 10 år tilbage, så havde vi med mennesker at gøre her, som ikke kendte det her fantastiske budskab, som ikke var frelst, som var på vej mod fortabelse. Og i dag står de og lovpriser Gud, og jeg kan lovprise Gud sammen med dem. Det er virkelig et fantastisk syn. Og jeg har bare lyst til at give det videre som en opmuntring. Tænk, at den overflod af økonomi, som vi har i vores land, det kan vi være med til at give til arbejde som det her og mange andre steder, som kan være med til at bringe evangeliet til folk. Tænk, at vi kan være med til at bede, og at der sker noget for de mennesker, som vi beder for, og også sker noget med os selv, når vi beder. Tænk, at vi kan få lov til at gå, om Gud kalder os til det. Til at være med i sådan et fantastisk arbejde. Det er ikke alle af os, som er kaldet til at skulle have en fuldtidstjeneste i Guds rige, eller at skulle være udsendt som missionær. Men uanset om du har det eller ej, stil dit liv til rådighed for Gud der, hvor du er. Mind dig selv om den virkelighed, at uanset hvem du møder, uanset hvor hårdt og trodsigt det menneske er, så er det et menneske, som Jesus elsker, som Jesus er død for, som Jesus vil frelse. Og du må bringe det her fantastiske budskab i tillid til, at kraften til at frelse det her menneske, det er i det simple budskab om, at Jesus har båret deres synd, og i ham ejer de syndernes forladelse og et evigt liv. Det er en fantastisk verden, Gud har skabt. Og vi må tage imod alt det, som Gud har skabt med tak. Men det ændrer ikke også på, at den verden, som vi lever i, det er en forgængelig verden. Alt i den her verden vil forgå en dag. Det eneste, som ikke forgår, det er Guds ord. Og så er det den evige ånd eller sjæl, som Gud har lagt i hvert eneste menneske. Vi kan ikke få noget al vores økonomiske rigdom med herfra. Men der er en ting, vi kan få med herfra. Og det er de mennesker af kød og blod, som vi møder i vores liv. Og må det fylde os med bøn for dem, og med en villighed til at gå med det budskab til dem, som Gud lægger hen til os hver især.
at vi må vandre i de gode gerninger, som Gud lægger til rette for os på vores vej. For således elskede Gud verden, at han gav sin enbårne søn, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have et evigt liv. Amen. Kære Herre Jesus, jeg takker dig for din fuldbragte frelse. Tak, at du har set i noget til os. Tak, at vi har mødt evangeliet om dig. Tak, at der har været mennesker, der har været villige til at forkynde os evangeliet om dig, og du har skabt og bevaret troen i vores hjerter. Og Jesus, så beder vi dig for dem, som vi hver især har i vores liv, som lægger os på hjerte, som vi vil skal møde dig. Jeg beder dig om, at du ved din ånd og ved evangeliets kraft må skabe liv og tro og frelse i deres hjerter. At de må se hen til dig, og du må frelse dem. Jesus, vi beder dig for den verden, vi lever i. Vi beder dig om, at du vil kalde arbejdere ud til din høst. Og du også må tale til den enkelte af os og vise os, hvordan det ser ud i vores liv, hvordan du vil bruge os og de evner og gaver, som du har givet os. Og bring det som et takoffer til dig, der har givet alt for os. Trøst og styrk, du vor Gud, alle dem, der er syge og sorgfulde, hvad enten de er fjern eller nær, vær med din nådige hjælp hos alle dem, som lider under anfægtelser, og stå os alle bi i fristelsens time. Velsign og bevar din hellige, almindelige kirke og os i den. Velsign og bevar dine hellige sakramenter, og lad dit ord have frit løb iblandt os, for at dit rige med retfærdighed og fred og glæde i Helligånden må udbredes og vokse, og nådens lys skinne for alle dem, der sidder i mørke og dødens skygge. Jesus, så har vi også lyst til at lægge alle dem over til dig, som bliver forfulgt af vores kristne brødre og søstre, fordi de bekender troen på dig. Jesus, tak, at du ser til dem, og jeg beder dig bare om, at du vil give, at de må rodfæstes i dig, og du vil gøre dit nærvær så stærkt for dem, at de uanset hvad de er ude for, ikke må fornægte dit navn, men med frimodighed må bekende dit navn og være tro til døden, om det er den vej, det går. Jeg beder dig om, at du vil minde os om at huske dem i forbøn, og at du også bare vil se til alle de ledere, der er rundt om i verden, at du vil røre ved deres hjerter og skabe de bedst mulige betingelser for, at evangeliet har frit løb, så mennesker kan møde dig. Så lægger vi venskabsmenighederne i Bansko i Bulgarien og Konso i Etiopien over til dig, og jeg vil også særligt minde om Julia og Angel og deres familie. Jesus, jeg beder dig om, at du på en særlig måde må se til dem, styrke dem i troen og give dem daglig glæde og frimodighed og kraft i tjenesten, og brug dem som dine mægtige redskaber til, at evangeliet bredes og dit rige vokser i Bulgarien. Vi beder dig for Samuel og Catherine og Elisabeth i Peru. Jesus, jeg beder dig om, at du også bare må se til dem og den tjeneste, de står i. At du vil give dem trøst og fred i evangeliet om dig. Og give dem frimodighed, give dem visdom, give dem tillid til evangeliet om dig. At de må med frimodighed forkynde, og at du bare må virke mægtigt med dit budskab ind i de hjerter, som de møder på deres vej. Jesus, vi beder dig for Israel og for alle de arabiske nabofolk. Vi beder dig om, at du vil tage sløret bort fra deres øjne, at de må se hen til dig. Jeg beder dig om, at du vil skabe fred ved grænserne, og du vil også der skabe de bedst mulige betingelser for, at mennesker kan møde dig. Takker dig for alt det arbejde, der bliver gjort, og jeg beder dig om, at du må velsigne de messianske menigheder, velsigne præsterne og lederne, give dem troskab mod dig og dit ord, og give dem frimodighed til at bekende det og forkynde dit navn. Jesus, så beder vi dig for alle her i menigheden, der er syge og har det svært. Jeg vil særlig minde om Claus og Esther og Per og andre, som måtte kæmpe med sygdom. Jesus, tak, at vi må overgive hinanden til dig og løfte hinanden op til dig. Jeg beder dig om, at du vil lade din fred, som overgår al forstand, bevare vores hjerter hver især hos dig. Uanset
udfaldet af, af det, der sker. Jeg beder dig om, at du vil bringe helbredelse og trøst og lægedom til den enkelte. Så beder vi dig for bibelskolerne, for LMH, for Børkop, for LTC og for discipleskolen i Tiberias. Jeg beder dig om, at du må velsigne det arbejde, der bliver gjort der, velsigne alle undervisere og forkyndere, velsigne alle elever, at de må få lov til at møde evangeliet om dig og blive rodfæstet i troen og også blive udrustet til at gå ud og være tjener for dig i deres hverdag. Vi beder dig for de kristne friskoler og efterskoler og alt det kristne arbejde, der bliver gjort i vores land, at du også bare må velsigne det. Endelig så beder vi dig for hinanden, både for os, der er til stede i dag, og også de folk, der lytter med til gudstjenesterne. Jesus, vi beder dig om, at du vil holde din beskærmende hånd over Danmark. Hjælp Folketinget og regeringen til at styre vores land efter din gode vilje. Velsign og bevare dronning Margrethe og hendes familie. Giv dem og os alle nåde, fred og velsignelse, og efter et kristent liv, den evige salighed. Amen.